Vi skal i skolen klokken 10. 9. 10 i dag. Det er 10 i morgen, ja. Det er det, min baby siger. Yeah, yeah. Det er stadig klokken 10. Så er det første skoledag, Pia. Ja, ja. Fantastisk. Og jeg skal gå i lissegræn, og så skal vi gå i lissegræn. Okay, kom. Mamos. Jeg glæder mig til at se de andre. Hvor er det?